Cellen har et livsforløb med forskellige faser. Vi kan inddele det i 2 overordnede faser: interfasen og delingsfasen. Cellen er i interfasen det meste af deres liv. Her har den forskellige funktioner. Den udfører f.eks. at kopiere sit DNA. Vi kan inddele det i 3 underordnede faser, hvor det er G1, som er vækstfasen, S, som er replikationsfasen, og G2, der er kontrolfasen. G1 er hvor cellen vokser, og der dannes ting som flere mitokondrier, ribosomer og andre strukturer. I S-fasen bliver DNA'et kopieret, og der er derfor 2 kopier af ribosomer. I G2 tjekker cellen for fejl og forbereder sig til mitose. Cellen kan begå selvmord, hvis en fejl ikke kan rettes. Mitosis er den anden fase, hvor der er 4 stadier. Der er profase, metafase, anafase og telofase, og alt dette fører til interfase. Profase er hvor DNA-molekylet spiraliseres, og det gør de X-formede kromosomer synlige i cellekernen. Der er 2 identiske strukturer ude for cellekernen kaldet centrioler. Disse bevæger sig mod hver sin ende. Fasen går ud på, at kernemembranen opløses, så X-kromosomerne ligger frit i cytoplasma. Der dannes tandtråde, der får kromosomerne til at placere sig på en lang række. I anafasen trækker tandtrådene sig langsomt sammen. Dette trækker de 2 identiske kromatider i kromosomerne adskilles og trækkes mod hver sin ende. I telofasen, når hver celle indeholder et komplet sæt kromatider, kalder vi dem for kromosomer igen, og der dannes 2 nye kernemembraner, så cellen kort har 2 cellekerner. Cellen deler sig i to datterceller med hver deres cellekerne og halvdelen af det originale celles indhold. Dette kalder vi for cytokinese, hvilket er deling af 2 identiske celler.